Og så er klokken blevet forbi 3 den her lørdag eftermiddag. Det var Justin Timberlake og Mirrors her på Radio Morgen. Jeg hedder Nadim, og så er der besøg i studiet af Morten Mønster og Rasmus Frost. Hej med dig, Morten. Jo. Og hej med dig, Rasmus. Hej. Jamen, Morten, vi har jo snakket sammen før. Du har jo besøgt Radio Morgen før. Hvordan går det? Jamen, det går jo bedre. Meget godt med bloggen og det hele. Ja, du har hvor mange 100.000 likes efterhånden? Ja, 108.000. Og det er ellers en del. Ja, det er noget at... Det er en del. Ja? Det er det sgu. Og Rasmus, nu er du så også kommet med ind under huden hos Morten. Du har nemlig været med og rapper i sangen De Unge, som Morten også er med på. Hvordan mødtes dig og Morten hinanden? Jamen, for et par år siden, der spurgte jeg Morten, om jeg ikke skulle lave en intro-sang til ham. Dengang der var Morten faktisk ikke så stor, men jeg vidste bare, at han var fra Vojens, og det er jeg også. Så jeg tænkte, kunne jeg godt lige hjælpe dig? Det blev så aldrig til noget, fordi at jeg har travlt. Nå, ja. Vi fik aldrig rigtig til at passe sammen, og vi vidste ikke, hvad vi skulle lave og sådan ting. Så der havde vi vist bare kontakten lidt der. Så her senere, der har Morten så fået kontakt til Mario, som så har produceret det her nummer. Og så... Ja, så er det bare gået den vej igennem, tror jeg. Så kontaktede han mig og spurgte, om jeg ikke ville være med på et nummer, og så fik vi lavet det. Og det er Mario, det er jo ham, Muri og Mario. Mario, vi snakker om her. Hvordan opstod det samarbejde? Jamen, det var mig, der skrev til dem, om det var fordi, at jeg var fan af dem, om de ikke ville sende et videoklip til mig, hvor de sagde, hej Morten, tillykke med det. Jeg kan ikke huske, hvor mange likes jeg havde der, men ja, en videohilsen, hvor jeg spurgte, om de ville sende sådan en, og... Så fandt de ud af, at jeg havde en del følgere, og så vil de gerne, Mario vil gerne lave noget musik sammen med mig. Mm. Ja, det er da meget fedt samarbejde at få op at stå. Ja, det er det. Ja. Men Rasmus, ud over at du rapper på det her nummer, hvad laver du så ellers egentlig? Altså, tænker du... Jamen, jeg tænker, hvad laver du ellers på Facebook og ting og sager? Laver du også sådan nogle karakterer nogle gange, som Morten gør i sine videoer? Nej, det gør jeg dog ikke, men jeg laver en masse musik. Det gør jeg. Jeg har ikke rigtig noget værelsestemme. Jeg har en sovesofa, og så har jeg ligesom bygget derom til et studie med lydisolering og så videre. I din sovesofa, eller hvad? Nej, dog ikke i min sovesofa, men i selve værelset. Men ja, der skriver jeg en masse sange og uploader også en del til YouTube og sådan ting. Ja. Og hvordan var det for dig at næsten være i studiet sammen med Mario og sidde og producere det her nummer? Jamen, vi har faktisk ikke været i studiet med Mario. Altså, vi har haft en tæt kontakt via telefon og sådan nogle ting, men vi har ikke rigtig haft mulighed for at komme over til København, hvor han bor. Der er et stykke vej alligevel. Så det har været spændende i hvert fald. Det har det 100%. Men jeg kunne rigtig godt have tænkt mig at sidde ved siden af ham, mens han har produceret det. Det kunne have været endnu federe. Jeg synes næsten, vi skal høre noget Muri og Mario nu, når vi taler så meget om dem. Og hvis jeg lige prøver at søge her i vores kartotek af alle mulige mærkelige sange, så burde der dukke et eller andet op. Lad os tage Mambo og høre lige om lidt. Det skal siges, vi filmer det her med kamera, så der kommer noget YouTube-video op senere, men vi livestreamer også. Jeg ved ikke helt, hvordan lyden egentlig bliver, eller hvordan sådan et webcam fungerer. Men vi smider noget link op på Radio Møgens Facebook inden så forfærdelig lang tid. Det her, ja, det er altså Radio Møgen, der nu giver dig Muri og Mario. Hun vil danse Mambo. Radio Møgen til hele Sønderjylland, altid med det bedste i pop og rock. Og her, der var det altså Floyd and Georgia Line og Cruise på Radio Møgen. En lidt grå og trist lørdag eftermiddag, men her i studiet, der er der altså højt humør. Rasmus Frost og Morten Mønster in the house, som man også kan se på Facebook i øjeblikket. Der er et link til noget webcam livestream, så man kan se, hvad der sker. Vi kører lidt med noget delay, men altså, der kommer noget video senere på YouTube, så det går jo egentlig nok. Morten, da jeg allerførste gang så dig på internettet i nogle videoer, det var som Super Aspire på YouTube. Hvordan gik det fra YouTube til Facebook? Jamen, jeg skulle have mere publikum på, og det var derfor, jeg valgte Facebook, da det er meget bredere derinde. Mm. Hvorfor er det så meget bredere? Det er, når man liker en video eller skriver en kommentar på en video, så kommer det ud til alle ens venner, der er dem, der har liket og skrevet en kommentar. Ikke? Så på den måde bliver det meget mere udbredt. Og hvad så med dig, Rasmus? Du laver jo musik primært. Hvad mener du er det bedste medie at være på, når man er musiker? Er det Facebook eller YouTube? Eller et helt tredje måske? Det kommer meget an på, hvor man fra. Jeg vil sige, at i Danmark der er det helt klart Facebook, fordi at, som Morten han siger, så er det meget nemmere at få bredt ud der. På den anden side, så hvis man altså måske er fra Danmark og laver musik på engelsk, så vil jeg sige, at YouTube det er også et rigtig godt sted, men man skal aldrig helt afskrive Facebook. Det er super godt udgangspunkt.
Der var noget, der hed MySpace. Ja, det hedder det jo stadigvæk, men det er jo nok ikke så stort, som det var engang. Hvad er din erfaring med det? Jamen, jeg tror først, jeg fik en MySpace-bruger, dengang det var dødt. det kan man sige, men det var vel en gammeldags slags Facebook, kan man sige. Ja. Så var der noget, der hed MyMusic også, som så var en del af det. Hvor man kunne gå ind og oprette sig selv som kunstner og uploade sin musik og få noget respons og sådan noget. Det er bare blevet totalt erstattet med SoundCloud og Facebook og sådan nogle andre ting. Så ja, jeg har ikke rigtig brugt det. Men altså, Facebook, det er the shit i øjeblikket, hvis man skal bruge et ungdomligt udtryk eller ja, sådan et eller andet. Men der er jo også rigtig, rigtig, rigtig mange, der er på Facebook og har lavet deres egen blog. Er det ikke begyndt efterhånden at tage overhånd, Morten? Jo, det er det vel, men man følger det, man følger, det vil jeg sige. Men der er mange, der prøver at gøre det samme som de store bloggere. Og en af de større bloggere, han florerer godt nok mest egentlig på YouTube, det er IQ Miller. Han laver faktisk også noget musik og rapper lidt. Og her for nylig, der lavede han en sang, som var baseret på en svensk kunstner, eller en svensk duo, eller hvad de er, der kalder sig for Medina. Hvor han lavede en sang, hvor essensen var egentlig, at man skulle huske de originale bloggere. Hvad er din holdning til det? Husk de originale blogger. Jamen altså, man skulle bevare de originale blogger, dem som egentlig startede det i sin tid. At, jeg ved godt, der er rigtig mange, der prøver på Facebook, men hans formål med det her var, at husk nu, at vi var her egentlig til at starte med, så at sige. Jamen det er jo fordi, det er os, der har startet trenden på det, ikke? Og så er der kommet nogle andre, der har, hvad kan man sige, wannabe'et os. Så derfor skal man også tænke på, at det er os, der har fundet på det, ikke? Ja. Og det de andre gør, måske laver de lidt om på det, og måske får de lidt mere ud af det end os, ikke? Det er derfor, man skal tænke på det også, der har gjort det. Må jeg lige tænke for noget der? Ja, selvfølgelig. Det er også bare, altså Morten, han har et budskab, eller hvad man kan sige, at han gerne vil ud og underholde folk. IQ, han vil gerne ud med nogle budskaber også, han vil også gerne underholde folk. Han rapper om nogle ting, som folk kan relatere til, og han, ja, han gør det sjovt at høre musik, eller hvad man kan sige. Hvor der er rigtig mange i dag, der bare laver en blog for likes og sådan nogle ting. Og like hunters. Ja, lige præcis. Og det er egentlig det, han prøver på at udrydde, tror jeg. Eller, vi kan lige prøve at høre lidt af den sang, der hedder Blog nu fra IQ. Det var fordi, han lavede sinde, men challenge, han lavede last min idiot. Han gjorde som alle andre gjorde. Jeg tror, en dag, han lavede roomture. Tro mig på, det er det, de unge vil have, for nu til dansk, der vil høre. Han jo næsten ingen talent. Han laver bare en blog på Facebook og bliver Facebook kendt. Og alle ja, det kan godt være, at der er mange Facebook-blogger, der ikke umiddelbart har talent. Men det har Morten Mønster og Rasmus Frost, og de er altså i studiet den her lørdag eftermiddag. Vi taler mere med dem om et øjeblik her på Radio Møgen. Allerførst musik her fra Lykkelig. Her der er det I Follow Rivers. Let me live that fantasy. Lord her på Radio Møgen og Royals, det bedste i pop og rock på en lørdag eftermiddag, hvor det er Nadim i radioen med besøg i studiet, og det er altså et besøg, der vækker opsigt rundt omkring på internettet. Blandt andet så har vi flere hundrede, der følger med på webcam i øjeblikket. Det gør også, at den er lidt langsom. Du kan finde et webcam link på Radio Møgens Facebook-side. Det er Morten Mønster og Rasmus Frost, der har lavet nummeret De Unge, som der også ligger et link af på Radio Møgens Facebook-side, der er i studiet her. Og Morten, der er rigtig mange, der skriver Morten og Hjerte. Hvordan er det at få så meget positiv anerkendelse? Det kan jo kun være godt. Altså, hvad der med det? Det er cool. Jamen, jeg kan lige prøve at se her. Der er en, der hedder Mikkel, der skriver Morten Hjerte. Det sender måske også. Men jeg kan se, der er tydeligvis også nogle piger. Så er der også en, der skriver Justin Bieber. Og det får mig til at vende mikrofonen over mod dig, Rasmus. Fordi ja, du nævnte lige før, at der er noget nyt Belieber-agtigt. Noget Frost-Lieber, eller hvad du kalder det. Ja, jeg har fået et par beskeder, hvor der er en, der skriver Frost-Lieber og sat Hjerte. Så det er vist det nye. Det er simpelthen det nye. Jamen, det var da utroligt. Så er der nogen, der spørger på den her chat her via Ustream, hvor vi streamer noget webcam, om du ikke lige vil sige hej, Morten. Til hvem? Ja, til det der smukke vin. Hej, smukke vin. Nå. Skråstreg hey, Kato 2. Skråstreg hey, Kato 2. Jamen, der er tydeligvis, jeg skal se, om der er nogle spørgsmål også. Hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, så må de egentlig gerne skrive det via Ustream. Er det nogen, I kender det der? Ja, det er Malene. Yes. Hej, Malene.
Sådan. Jamen, vi skal også snakke lidt om noget andet, end bare det her med at være Facebook og YouTube kendt. Vi skal også snakke lidt X-Factor. Det bliver man nødt til. Var der nogen, der så X-Factor her i går? Det gør jeg, faktisk. Ja. Hvad skete der? Ja, det der var faktisk en fra Vøjens med. Okay, hvem? Hun hedder Bensu, gør hun ikke det? Jo. Ja. Ja. Hun er en pige fra Vøjens på Morgensalder. Jeg tror, Morten han... Hvordan gik det for hende? Jamen altså, hun gik videre, men det sjove er, at hun også var med i vores musikvideo til den nye sang. Ja, det er faktisk rigtigt. Nå, okay. Så det var da utroligt. Vøjens slår sig virkelig fast på landkortet i øjeblikket. Ja, det prøver vi da på. Men hvad med jer selv og X-Factor? Kunne det være noget, I kunne finde på at stille op i? For eksempel med jeres sang? Ej. Morten, han er lidt skeptisk. Hvad med dig, Rasmus? Jeg takker også pænt nej, tak. Kom nu, hvis jeg giver backup-danser. Så skal det også være godt. Så skal det være rigtig, rigtig godt. Vi finder ud af noget. Jeg ved bare ikke, om Thomas Blachmann han er så enig med, om vi skal videre til liveshowsene. Vi har altså besøg af Rasmus Frost og Morten Mønster i øjeblikket. Det bliver sådan lidt interaktivt. Man kan skrive til dem via... for eksempel er der en nu, der skriver, Morten, din ost, vi elsker dig. Ja. Det er Kasper, der skriver. Men man kan altså skrive via Ustream i øjeblikket og se med på Ustream. Der er webcam derinde, så det er simpelthen så fantastisk. Lad os tage noget mere af det bedste i pop og rock her. Der er det Boyzone. Et lille kvarter til klokken er 4, sådan en lørdag eftermiddag her 18. januar. Du lytter til Radio Møgen. Amanda Mariana og The Monster fik du altså. Hej med dig, Nadim her. I studiet i øjeblikket med Morten Mønster og Rasmus Frost. Og de er jo kendt fra Facebook og blandt andet også fra den her nye sang her, der hedder De Unge, som er på blandt andet iTunes, hvor du kan gå ind og finde den. Og så kan du også se en musikvideo på Radio Møgens Facebook-siden. Nu har det handlet meget om det her med at være Facebook og være Facebook-blogger og den succes, man opnår med det. I hvert fald, hvis man er dygtig og kreativ nok. Nu skal vi snakke om noget, som I ikke har så meget forstand på. Sport! Ja, hvad siger I? Sport, Morten, hvad er dit forhold til sport? Ja, altså, jeg er gået til det. Jeg ser ikke noget fjernsyn eller noget. Jeg følger ikke med i det. Hvad gik du til? Fodbold. Jeg har også gået til håndbold og tennis. Okay, og så har du da lidt... hvad kan du så ting? Jeg er dårlig. Jeg er dårlig til alt. Jeg var på D-holdet. Altså. D-holdet, det er ret langt nede, er det ikke det? Jeg tror ikke, man kan komme længere ned, tror jeg. Kan man det? Nej, sandsynligt ikke. Rasmus, hvad med dig og sport? Jamen, jeg har lidt forstand på det, vil jeg sige. Jeg har spillet fodbold i 4-5 år, tror jeg. Og jeg har gået til gymnastik hele mit liv. Okay. Så så følger jeg en del med i fodbold lokalt, mest sønderjyske. Så. Og jamen, sønderjyske, hvis vi så skal snakke ishockey inden for sønderjyske, så bliver det jo ret spændende i morgen aften. Det gør det i hvert fald. Ja. Man kan sige, at de spiller godt. Så, Ja, nu tævede de Rungsted her i går aftes, og de har tævet Herning Blue Fox tidligere på ugen, og det er jo netop Herning Blue Fox, de skal møde i pokalfinalen i morgen aften, eller i morgen eftermiddag faktisk kl. 16. Så vi krydser fingre for, at de selvfølgelig løber afsted med endnu en pokal. Men jeg mindes fodbold, hvis vi så skal vende tilbage til det igen. Fodbold i folkeskolen, det var noget, som jeg havde, fordi jeg var altid målemand. Jeg ved ikke hvorfor. Jamen, det var, fordi folk godt kunne lide at skyde bolde i hovedet af mig. Tror jeg nok mest, det var derfor. Jamen, hvad skal vi så mere snakke om? Hvad kan vi ellers vinde af interessante ting? Er der noget, vi ikke ved om dig, Morten? Som du gerne vil dele med os? Nej, det ved jeg sgu ikke lige. Den skal jeg lige tænke over. Gør det, altså. Vi har en times tid endnu. Så kan du fortælle noget pinligt efter klokken 4. Hvad siger du til det? Jo, den er jeg med på. Sådan. Og Rasmus, du må også godt gå i tænkeboksen, med mindre du har noget nu. Det har jeg ikke rigtigt, men jeg kan gå hurtigt finde noget, tror jeg. Ja, vi glæder os. Og man kan altså stadigvæk via Ustream se, hvordan det står til herinde i studiet. Der er lidt, der lagger og så videre, men det skyldes altså, at der er mange på i øjeblikket, og så at vi også bare har en skøjet internetforbindelse. Ind forbi facebook.com/radiomøgen og find linket, og via Ustream, udover at du kan se os, jamen, så kan du altså også skrive spørgsmål, hvis du har et spørgsmål til Morten og Rasmus. Lige nu på Radio Møgen, Electric Lady Lab, Open Doors. Men det er da også bare et dejligt positivt nummer, det her fra Imagine Dragons, der jo tidligere har givet os Radioactive. Ja, der var det den, der hedder Top of the World. Klokken er 4:06. Vi har taget hul på sidste time af eftermiddagsradioen denne lørdag, hvor det er Nadim i studiet. Og der er besøg i studiet af Morten Mønster og Rasmus Frost. Det er en Facebook-blogger, som du med garanti har hørt noget til, og så en rapper, der er med på et nummer hos netop Facebook-bloggeren. Og ja, måske du endda også har hørt den her sang. Forkert fader. Den her sang her. Oh,
Ja, Morten, jeg vidste ikke, at du havde en sanger inde i dig. Hvorfor sprang du ud med at lave nummeret Ohoy? Jeg troede virkelig heller ikke, at jeg skulle komme ind i musikbranchen. Men jeg lavede den her sang, fordi at der er mange, der skrev til mig, de der producer, at de gerne vil lave noget musik med mig. Og det her tilbud, det kunne jeg ikke sige nej til, da det var Mario, der gerne ville lave noget med mig. Og så tænkte jeg, jeg har altid sagt Ohoy i mine videoer, så hvorfor ikke lave en Ohoy-sang? Men der er ikke rigtig noget budskab i sangen, den giver ikke rigtig nogen mening. Den spreder bare en godt humør. Ja, altså, det er bare for sjovt det hele. Og hvad så med det nye nummer, De Unge, Rasmus? Har du jo en stor del af æren i det. Du rapper jo hele nummeret igennem. Hvordan kom det i stand? Jamen, det gjorde det jo ved, at jeg kender Morten gennem YouTube og Facebook, og vi bor i samme by og sådan nogle ting. Og så snakkede vi bare sammen, om vi ikke skulle lave et nummer sammen. Og hvorfor blev det så om De Unge? Jamen det gjorde det, fordi at vi tænkte, at vi er begge to sådan relativt unge, og ja, det er, det, altså jeg går meget op i min musik. Morten han er sådan lidt mere den sjove fyr, og så gik vi sådan lidt på kompensation, kan man sige. Vi lavede sådan en seriøst emne og en lidt mere sjov video, så ja, det var sådan set det. Jeg tænker lidt på det her med de unge. Hvordan er det hos de unge i øjeblikket? Er det bare Facebook og Snapchat og de her sociale medier, der er hit hos de unge i, ja, lad os tage et eksempel, folkeskolen? Ja, det er det. Ah, okay. Jeg føler mig efterhånden gammel, selvom jeg kun er 21. Altså, jeg er ikke helt så meget med på de der unge ting mere. Men Rasmus, hvis vi skal have nogle interessante, skumle facts om dig, som folk måske ikke vidste, hvad vil du så fremhæve? Jeg tror, det første, jeg vil fremhæve, det er, at jeg er relativt lille. Jeg er 1,64 høj, så når folk møder mig, så er det ikke så meget hey, Rasmus, hvordan går det? Eller fedt at se dig, eller noget. Det er mere sådan, nå, du er ikke vokset, eller du er godt nok lille, du er mindre, end jeg regnede med, eller et eller andet den stil. Så. Ja. Ja, okay, og hvad med dig, Morten? Er der noget, som vi også lige skal vide om dig, som vi måske ikke ved? Det er helt det samme her. Jeg er også ret lille. Jeg er næsten lige så lav som Rasmus. Det er sådan, når folk de møder mig, så er det, wow, du er ret lille i virkeligheden, ikke? Men ja, sådan er det. Man kan altid gøre sig høj i videoerne. Ja, video- og billedredigering, det kan klare meget, vil jeg sige. Jamen, lad os prøve at se. Der er også folk, der skriver til os via Ustream, hvor man altså kan se i øjeblikket, hvad der sker her i studiet. Blandt andet så er der en, der spørger her, Morten, hvad er det for noget musik, du hører? Nu har vi jo selv hørt noget af det, du laver. Jeg hører pop og rap. Okay, og rap, det er jo så også det, som du laver, Rasmus. Er det også det, du lytter til? Det vil jeg faktisk ikke sige nej. Jeg har aldrig sådan rigtig hørt specielt meget rap, vil jeg sige. Jeg er meget mere til sådan noget, til R&B, og kan rigtig godt lide akustisk musik også. Det vil sige guitar og en stemme. Guitar og en stemme, ja, det vil være lidt nedere, hvis det bare var en guitar, vil jeg sige. Ja, men en guitar og en god stemme, og sikkert også lidt trommer. Det er, hvad Rasmus, nej, det hedder han ikke, han hedder Olly Møs, han har jeg på programmet nu på Radio Møgen. Du får Dance With Me Tonight. Jeg kommer til at tænke på, at jeg måske ikke helt skulle smide tøjet alligevel, fordi vi er udelukkende mænd og drenge her i studiet, så det virker bare forkert et eller andet sted. Miley Cyrus og Wrecking Ball på Radio Møgen, og ja, der er altså flere end bare mig i studiet i øjeblikket denne lørdag eftermiddag. Morten Mønster og Rasmus Frost er her stadigvæk, og vi skal lave lidt Ask Me nu, fordi vi streamer det via et webcam på en computer, der har en meget dårlig forbindelse til det her webcam, godt nok, så det lagger lidt. Men altså, man kan stadigvæk skrive via Ustream-linket på Radio Møgens Facebook-siden. Og Morten, de fleste af spørgsmålene er godt nok til dig, men ved du hvad, vi spørger også bare Rasmus om det. Medmindre det er sådan noget med, hvorfor hedder du Morten? Så er det dumt at spørge dig, Rasmus. Ja. Og der er faktisk et spørgsmål, der lyder på, hvorfor hedder du Morten? Er der det? Ja. Nej. Ja, det valgte mine forældre jo. Nogen grund til det? Nej, det tror jeg sgu ikke. De kiggede bare i navneordbogen, eller hvad sådan en hedder. Nå, Morten, ja, der skal han det. Ej, jeg ved det ikke. Jeg ved det virkelig ikke. Det har jeg ikke. Men apropos dine forældre, fordi din mor har også skrevet. Ja, hun har skrevet, at jeg skulle hilse dem, så det gør jeg nu. Hej, mor og far. Men lad os tage nogle af de her spørgsmål her. Vi kunne finde på at lave en remix-konkurrence med nummeret De Unge, skriver Christoffer. Der kunne jeg måske passe med at spørge dig, Rasmus. Det ved jeg ikke, det afhænger meget af Mario, da det er ham, der sådan ligesom sidder på hele produktionen og sådan ting. Så det er ikke rigtig noget, mig og Morten, vi sådan lige kan få lov til at give tilladelse til på den måde. Men kunne det være fedt med folk, der måske kunne finde på at lave en remix? Det kunne være meget fedt, synes jeg. Det ville da være frisk.
Avicii Remix. Ja. Yeah. Men lad os hoppe videre med nogle flere spørgsmål her i Ask Me'en. Et spørgsmål, som egentlig kan gå til jer begge to. Hvordan skal jeres drømmekvinde beskrives, eller drømmemand skriver vedkommende så også. Vi tolker det bare som kvinde. Jeres drømmekvinde, Morten, lad mig høre. Jamen altså, hun skal være lidt dummere end mig. Så Rita faktisk. Ja, Rita, ja. Altså, for at jeg kan føle mig lidt klog, ikke? Okay. Og hun skal være generet, for at jeg ikke kan føle mig generet. Ja, det er det. Så alle dumme kvinder, der også er generet, I må godt skrive til Morten, han er interesseret. Ja, og de må gerne have brunetter. Okay, nå, så det krav har man også. Ja, jeg går ikke så meget op i det der, men brunetter, det er fint, det er godt. Sådan. Rasmus, hvad med dig, drømmekvinden? Jamen, jeg har faktisk en kæreste. Nå, og hun er drømmekvinden. Ja, det må man sige. Du tør ikke sige andet. Nej, det er faktisk sådan, jeg har lidt den der holdning, uanset hvor kliché det så lyder, at jeg har ikke rigtig sådan faste ting, jeg gerne... Altså, jeg har ikke noget krav til en pige, for jeg synes, at der må være et eller andet i alle, et eller andet sted. Så det... Ja, det er vel selvfølgelig et spørgsmål om kemi, vil jeg sige, så ja. Ja, og så et spørgsmål, som vi også sad og snakkede lige før omkring, før vi gik på her i radioen igen. Arbejde. Rasmus, hvad med dig at arbejde? Jamen, det er sådan, at hver anden weekend, eller næsten hver weekend, der er jeg ude og tage billeder. Jeg er fotograf for et mobildiskotek, der også var med i Morten og min musikvideo, som hedder Sunrise Lightning. Og vi er ude at spille til elevfester, til efterskoler, til handelsskolefester. Vi er ude at spille til halbal og til sågar også høstfester og fester for altså alle aldersgrupper, kan man sige. Er jeg med ude for at tage nogle billeder, så folk har noget at kigge tilbage på dagen efter. Og jeg ved også, du er også lidt af en iværksætter. Det er jeg også, ja. Jeg har haft, eller jeg, lige nu der har jeg et firma, der hedder Mit Apple, som er... Ja, vi sælger tilbehør til diverse Apple-produkter. Det vil sige skærmbeskytter og oplader og adapter til bil og stik og jeg ved ikke hvad. Ja. Og Morten, du beskæftiger dig med video. Du har jo faktisk egentlig også lidt af et arbejde med det her med video, nemlig hos noget tv-station. Ja, alt tv, og det fik jeg egentlig efter jeg var her første gang, hvor de ringte mig op og spurgte, om jeg ikke vil lave et eller andet frivilligt arbejde dernede på tv-stationen på Alt.tv. Sådan. Ja, det er meget fedt. Også fordi, at så får man jo sine kontakter og kontakt til noget tv, og kan låne udstyr og sådan noget. Jamen, det kan da være, at Morten Resen og Godmorgen Danmark, de ringer her efter showet nu. Ja, du har jo faktisk været i Godmorgen Danmark. Ja, jeg har været i Godmorgen Danmark. Ja, det kan da være, at du skal blive Morten Resens nye sidekick. Det er ikke til at vide. Okay. Nå, jamen lad os tage noget mere musik den her lørdag eftermiddag, for det skal der også være plads til. Radio Morgen. Det bedste i pop og rock. Macklemore og Ryan Lewis her på Radio Morgen. Og Can't Hold Us, du lytter til Radio Morgen en lørdag eftermiddag, hvor Nadima er i radioen med Rasmus Frost og Morten Mønster. De har lavet det her hit her, der hedder De Unge. Og jeg synes næsten egentlig bare, vi skal høre det, Morten. Ja. Yeah. Er der noget, du lige vil knytte til det her nummer her, inden vi sætter det på? Rasmus, tror jeg. Han vil gerne sige noget. Rasmus, jamen du får mikrofonen. Hvad vil du sige? Jo tak. Ej, jeg vil bare lige sige, at man skal selvfølgelig lige gå ind på YouTube og se musikvideoen. Det synes jeg, det tilføjer ligesom en ekstra dimension. Den gør det lidt mere spændende. Ja. Og man kan også lege en lille leg med sig selv. Det lyder pervers, det kan jeg godt høre, da jeg lige sagde det. Men man kan lege en lille leg. Man kan prøve at se, hvor mange YouTubere man også kan spotte, fordi, eller Facebook-bloggere, for der er faktisk også andre kendte med i jeres musikvideo, kan jeg se. Ja, det er der. Men altså, det er jo en sang, der er produceret af Mario fra Mori og Mario. Og her, der er den altså Morten Mønster featuring Rasmus Frost og nummeret De Unge. Det er de unge. Altid det bedste i pop og rock. Det her, det er Radio Moin. Det er de unge. Og det her, det var altså Morten Mønster og Rasmus Frost. Det er de unge. Det er jo simpelthen... men den er sådan lidt sjov, og så viser den vel også meget godt et billede af, at unge, de kan godt lide at feste lidt, eller hvad? Hvad er hele essensen med nummeret, Rasmus? Det er det jo. Det viser lidt en seriøs side af de unge, samtidig med, at på den måde, at man godt kan feste for meget. Men på den anden side, så viser det også, at vi godt bare kan lide at have det sjovt. Så. Og ham, der nærmest råber møgbelortet lort, det er jo din karakter, din far, Morten. Ja, det er ham fra videoerne, mine videoer på min blog. Og hvad er der med de her karakterer her? Altså, du spiller din far, du spiller Rita, og du spiller sågar også Bubi. Det må vi jo erkende. Hvad er der med de her karakterer?
Hvordan opstod det, ideen med det, måske, sådan jeg skulle spørge? Arh, de kom lidt hen ad vejen. Altså, det hele det startede med Bubi, tror jeg nok, det var. Med at jeg skabte den der hund, der kunne tale. Og det var folk vilde med. Og så tænkte jeg, okay, jeg har ikke så mange muligheder med den her hund kun. Jeg bliver nødt til at skabe noget mere, for at jeg ligesom kan lave nogle flere videoer. Og så blev jeg nødt til at skabe en hel familie, og det gik sgu egentlig meget fint. Og man må sige, at der er alligevel nogen, der tror så meget på det, at Bubi kan tale. At, jamen, der var en, der spurgte dig på et tidspunkt via Facebook, om Bubi i virkeligheden kan tale. Ja, det er der mange, der tror på, virkelig. Men jeg ved ikke, om det er noget, de spiller, at de tror på det, eller... Men det er sjovt, det er det. Men er du den der skuespillertype, hvis jeg knipser og siger, nu bliver du til Bubi, så bliver du til Bubi, eller hvad? Nej, jeg er ikke særlig god til at lave Bubi-stemmen, for at være helt ærlig. Det er noget, hvor jeg optager mange gange, og laver sådan mange gange optager min stemme, og så lige når jeg rammer den, så bliver jeg ved med at tale der på det tidspunkt. Og hvad med dig, Rasmus, og det her med at ændre stemmer, er det noget, du leger lidt med? Ikke, nok ikke på samme måde, som Morten gør i hvert fald. Men jeg har en lidt mere stille og rolig, mindre aggressiv stemme, og så har jeg en lidt mere højtone aggressiv stemme, når jeg rapper noget anderledes. Vi skal næsten til at slutte snakken af. Det har været en super, super hyggelig eftermiddag, men vi kan lige tage et nummer, inden vi runder helt af, og det kommer her fra Taylor Swift på Radio Morgen. Jeg tænker altid ged, når jeg hører det her nummer her. Jeg ved ikke hvorfor. Ja, der var det I Knew You Were Trouble fra Taylor Swift, 4:45. Lige et par minutter endnu, der er vi altså i studiet. Jeg hedder Nadim, og det er i studiet med Rasmus Frost, rapper, og Facebook-blogger Morten Mønster. De har altså sammen lavet et hit, vi har hørt lige for lidt siden. De Unge, du kan stadigvæk finde musikvideoen på vores Facebook-side, facebook.com/radiomøgen. Og der har også været et link med noget webcam-stream. Der er der også lige et par minutter endnu. Det lagger dog lidt, men altså, vi har alligevel haft en del, der følger med, så det er nærmest som om vi har lavet tv nu. Et eller andet sted. Lad os snakke lidt her til sidst omkring, hvis der nu sidder nogen derude og tænker, jeg kunne godt tænke mig at blive Facebook-blogger. Har du så nogle gode råd, Morten? Vær dig selv og find på noget nyt. Er det ikke svært at finde på noget nyt efterhånden? Jo, det er det nemlig. Det er derfor, det er svært at være Facebook-blogger nu her, uden at wannabe andre. Mm. Men altså, vær dig selv er også et meget godt råd. Ja, selvfølgelig. Man kan jo være den der Facebook-blogger, der kommer ud med sine meninger. Altså, man behøver ikke være en Facebook-blogger, der gør det på den måde, jeg gør, med tredje personsvinkel. Nej. De kan gøre det med første personsvinkel, hvilket er det rigtige blogger noget, ikke? Men ja, det er mit råd, at man skal være sig selv, komme ud med sine meninger. Men nu har jeg jo set efterhånden rigtig mange bloggere, og der er jo, som vi også hørte tidligere i eftermiddags her, da vi hørte lidt af IQ's sang blog nu, så er der meget det her med Cinnamon Challenge og drikke Monster og lave Ask Me og så videre. Det er meget de generelle blogting. Hvad er dit forhold til lige præcis de emner i videoer? Det laver jeg ikke noget af, fordi at, det er de videoer, man bare lige gør, hvis man ikke har nogen idéer i hovedet. Og jeg har sådan ret mange idéer i hovedet med videoer, så jeg spilder dem ikke på dem der. Nej, du er kreativ og nytænkende, må man sige. Ja, det prøver jeg i hvert fald på. Og Rasmus, rap. Hvis man godt kunne tænke sig at rappe, har du så nogle gode råd dertil? Jeg ved ikke, jeg kan fortælle lidt om, hvordan jeg startede. Jeg vil fortælle. Det var faktisk bare sådan, jeg tror, jeg var trist. Jeg kan ikke huske, hvorfor. Men jeg var i hvert fald trist, og så i stedet for at gå ud og smadre en eller anden, eller... Hvilket også er en dum idé, skulle jeg lige hilse at sige. Lad være med det derude, det er en rigtig dårlig idé. Men i stedet for det, så skrev jeg så ned, hvordan det var, at jeg egentlig følte. Og ja, det tror jeg blev ved med i en måneds tid, eller sådan noget, hver gang jeg havde et eller andet, jeg lige ville af med. Og så til sidst, så prøvede jeg bare at få det til at rime. Så det er ikke sådan, jeg har ikke sådan forceret, jeg har ikke tvunget... det at blive rapper eller noget, men det er bare noget, jeg sådan er blevet, tror jeg. Det var ikke sådan noget med, at du lige hørte Eminem eller Jay-Z og tænkte, nej, jeg vil være ligesom ham? Nej, ikke sådan lige. Jeg har aldrig rigtig tænkt sådan. Ligesom Morten han siger, så gælder det om at finde på noget nyt at være sig selv, og det er ligesom det der med, at man skal tage inspiration fra andre, men bare være sig selv, og så kunne abstrahere fra alle de ting, der skal rundt om en.
Nu er tiden efterhånden ved at være gået for os den her lørdag eftermiddag. Det har været super hyggeligt. Meget anderledes. Normalt plejer jeg som sagt at være alene her oppe på radioen sådan en lørdag. Men det har været hyggeligt at have jer på besøg, Morten Mønster og Rasmus Frost. Du kan stadigvæk se videoen De Unge på vores Facebook-side facebook.com/radiomorgen. Og i løbet af, det bliver sgu nok ikke i aften, der har jeg en aftale med pizzeriet om en pizza og noget Netflix osv. Men måske i morgen, der dukker der noget video op af det her, så man altså kan se hele interviewet igen. En afsluttende bemærkning, Morten. Ohoj. Og Rasmus. Ja, gå ind på, hvis man ikke kender Morten, så gå ind på Facebook og søg Mortens blog. Hvis man ikke kender mig, så gå ind og søg Rasmus Frost, eller gå ind på Facebook eller YouTube, skriv Morten Mønster eller Rasmus Frost, så popper vi frem. Yes. Og du kan også søge på Facebook på Radio Møgen, så finder du os. Jeg hedder Nadim. Det har været en super hyggelig eftermiddag. Tak fordi du lyttede med. Og så er det sådan et krav, vi lige skal sige møgen til sidst. Så er vi klar til at sige det i kor? 3, 2, 1. Møgen! Radio. Møgen. Radio Møgen.